Barcelona februar på 29. Ugeår 2000, Sisimiut TV der skal til sætte i Damas i sin nachslåse. God aften, velkommen til vores udsendelse i dag, tirsdag den 29. februar år 2000. Og det er en sædvanlig dag for os alle sammen. Denne dag, begivenhed, sker jo kun ved 4 år ad gang. Der selv aslaned ugivet som regionen at sats 29. februar. Der er dømslu. Usumikut naslutter så til som et damas beslagbrud, og vi siger selvfølgelig tillykke til det fødselar, som holder i den sending i dag. Oratisa på usumikut marsungerner med 29. februar, askaitina på qassunatuinna ingersanerasammat stamanna qaqutiulaalu arporta amaattorli inisaqartinaqalartariaqartarnera aamma bifisaqarfilartusaarput. Vi skal køre kun på dansk sprog her i aften på en sædvanlig dag, og det er en interview med skoledirektøren Ben Bisliv, som holder den sidste arbejdsdag i dag, 29. februar år 2000, efter mange års arbejde og ophold her i Sisimiut. Der selv rationelt uralorati sarput ugeorpassuarni maani Sisimiuni inuttarati sarput skoledirektør Ben Bisliv utlumikut nakatarsluni pensioneralerne seminut sulisok der var jo tässä aqauminganik tässä suliunnartussaaro. Daniel rationatøinner ingersanerassar. Vi spurgte første omgang Ben Bisliv, hvornår han kom her til Sisimiut i sin tid, og hans svar. Vi kom i 1963, og der havde vi et barn. Så vi var 3, der kom i august måned 1963. I kom som lærer? Jeg kom som lærer, ja. Og min kone havde ikke arbejdet, da vi kom. Så hun startede med at være hjemmegående husmor, men hun fik hurtigt noget at lave. Hvor lang tid så arbejdede du som skolelærer? Altså, jeg var kun lærer i 2 år på det, der hed Holsteinsborg skole dengang jo. Og så efter 2 år, så blev jeg viceinspektør. Og det var jeg så indtil 1970. Der blev jeg så ledende skoleinspektør. Det vil så sige, 5 år har jeg været viceinspektør. Så har du kendt faktisk en hel del af udviklingen i skolevæsenet? Jamen, jeg vil sige, at hele udviklingen faktisk kender jeg, fordi det var, da jeg kom hertil, der var det en 7-klasse landsbyskole, kan vi godt sige. Og så var, lige efter jeg var kommet, blev der oprettet 8. klasse, og så har det så udviklet sig senere hen til det, der er nu. Så jeg har været med i hele udviklingen her i Sisimiut Kommune. Du har hele baglommen, eller du har hele udviklingen i baglommen? Ja, det kan man godt sige. Ja. Jeg har i hvert fald været til stede hele tiden, men alt hvad der er sket, det er sådan set sket, mens jeg har været her. Hvad er det, der er så tiltrukkende for at være her? Ja, det ved jeg ikke, men da vi kom, der var det jo så for en periode af 2 år, som de fleste mennesker, de er kommet jo. Men vi har aldrig fået taget os sammen til at bestille den returbillet. Og førstehåndsindtrykket var ikke særlig godt jo, fordi vi kom med en Catalina-maskine, der landede ude i Ulkebugten. Og så blev vi sat af på en ponton, og så stod vi derude i en halv time i regnvejr, inden vi blev sejlet ind til kulkajen, hvor altså det drev med kulstøv og skidt og møg ned ad bakken, så jeg sagde til min kone, her bliver vi sgu ikke i 2 år. Men det gjorde vi jo altså alligevel. Jamen, hvad er det så specielt, at I ikke bestilte returbillet siden? Nå, men vi følte os bare godt tilpas jo, og blev
og man så må sige hurtigt en del af byen. Så vi har altid betragtet det her som vores hjem. Det sted, vi bor. Og I fik jo også siden flere børn. Ja, altså vores drenge, de er født her i byen. Vi har 2 drenge. Det var kun Marianne, der var med, dengang vi kom. Så det... Jamen, vi bor ikke andre steder. Ikke endnu. Jamen, det må også være dem, altså de 2 børn, som de 2 drenge, som også muligvis har trukket jer her. Ja, men altså, vi kom til at bo her. Vi lærte nogle mennesker at kende, og vi kunne godt lide at være her. Naturen er flot, så det blev bare sådan. Men sige hen, du er alene skoleinspektør, og udvikler skolen i sin tid ret drastisk, meget hurtigt, og der kom en ny skole til. Ja. Der blev jo, der i begyndelsen, vi var her, blev der født en skrækkelig masse børn. Jo. Der boede vel kun 1000 mennesker her i byen, da vi kom. Men så var der en overgang, hvor der blev født en masse børn, så det blev nødvendigt at bygge en skole mere. Så jeg var med til planlægningen af den, vi på dansk kalder skole 2, ikke? Og den blev bygget fra 72 til 75. Altså de første lokaler blev taget i brug i 1973. Og på det tidspunkt havde vi faktisk over 1000 skolebørn på skole 1, inden den blev færdig. Børnetallet er ikke vokset så forfærdeligt meget siden der i begyndelsen af 70'erne. Nu har vi her i byen omkring 1200 skoleelever, og dengang der havde vi altså i hvert fald over 1000. Så børnetallet er ikke vokset så meget de sidste 20 år, mens befolkningen som helhed, jo den voksne befolkning, er jo vokset meget. Og jeg har været med til at få indført den 9. klasse, og 10. klasse og 11. klasse. Var med til at få lavet realskole i sin tid. Og altså, det er ikke mig, der har gjort det, men jeg har været med i udviklingen hele tiden. Og den har været voldsom. Det er helt sikkert. Jeg tror, budgettet for skolevæsenet, den første gang, jeg lavede budget, det var på under 1 million. Og nu har vi i forvaltningen her administreret nu et budget på over 75 millioner. Så der er der sket et par ting. Du sagde, at der var en stor fremgang af elever på en periode. Ja. Hvad så med skolelærerne? Jamen altså, vi har jo faktisk hele tiden, mens jeg har været her, haft lærermangel. Og hele tiden har forsøgt at supplere op med danske lærere for at kunne få børnene undervist. Sådan har det sådan set været hele tiden. Det har ikke ændret sig meget. Nogle år har det været lidt bedre med grønlandske lærere end andre år, men vi har lidt under den mangel hele tiden, og har derfor mange gange må klare os med nødløsninger af en eller anden art. Men jeg mener da selv, at vi har løst problemerne så godt, som det kunne lade sig gøre. Det betyder ikke, at det ikke kunne have været bedre. Det kunne det sagtens have været, men med de betingelser, vi har, kunne vi sådan set ikke gøre det bedre. Så du har arbejdet på en hel masse, til en hel masse unge skoleelever, og har arbejdet sammen med en hel masse skoleelever. Ja. Kan du huske, hvem du har arbejdet nærmest med? Snakker du om elever? Skolelærer. Skolelærer og så videre. Jamen, det kan jeg vel, men der har jo været så mange, så jeg er ikke meget for at se at trække nogen frem fra andre. Jo. Men
Men har der været noget specielt, der har fået dig til indtryk af at være her? Nogle personer, som du har, som har sat sig i en baghoved? Nå jo, det er da klart, det har det da været jo, altså. Men der er så mange, så jeg tør næsten ikke at nævne nogen. Men altså, i hvert fald Jørgen C.F. Olsen fra gamle dage, han var meget medvirkende til, at jeg blev her. Og jamen, der har været... jeg kan ikke sådan rigtig finde ud af noget. Men... Jørgen C.F. Olsen, han er jo ikke skolelærer, men... Nej, han var ikke skolelærer, men han var med i hvad hed det dengang? Det hed det skolenævn, eller hvad hed det? Det kan jeg ikke huske. Ja. Men det var han med i, og vi lærte hinanden at kende på den måde. Så var vi også sammen i bestyrelsen for idrætshallen, dengang den blev bygget. Jo. Så det er sådan en af dem, jeg husker tydeligt. Men skolelærer, nej, der er jo flere hundrede. Jeg tør ikke nævne den ene frem for den anden. Jo. Hvad så med nogle af de grønlandske skolelærer? Der var jo ikke så mange grønlandske skolelærer på den tid. Nej, men en af de første, jeg traf, eller måske den allerførste, jeg traf, han var godt nok ikke her i byen dengang, men det var Christoffer Heilmann, som stadigvæk bor her. Ham mødte jeg inde i Kangerslusvagt, den dag vi rejste herop jo, og så har jeg sådan set kendt ham siden. Men der var jo så, da jeg kom, der var det Daniel Lennart, der var skoleinspektør. Og han tog meget, meget pænt imod os, det er helt sikkert. Så ham husker jeg da også tydeligt, jo. Som en af dem, der hjalp med at få det til at gå. Men hvis vi skal nævne, hvordan vi sådan kom ind i samfundet, så må jeg nok nævne Henrik Sistad. For dem rejste vi op sammen med. Vi kendte dem ikke før, men de blev så vores nærmeste venner. Så længe han var her i byen. Jo. Ja. Han er jo desværre død nu. Du sagde, at man ved jo, at du har fuld udvikling af skolevæsenet her i det meste. Hvad så med det lokale politiske og det landpolitiske? Du var jo også nær venner med Jørgen C.F. Olsen, som er en landspolitiker. Nå, men altså, jeg kender jo dem alle sammen. Altså også landspolitikerne. Men sådan nævne nogen frem for andre, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg vil ikke være uvenner med nogen den sidste dag, jo. Så det vil jeg tro, jeg vil lade være med, men jeg har jo kendt alle dem, der har været politikere, både på landsplan og i kommunalbestyrelsen, jo. Det er al den tid, jeg har været her. Og jeg har egentlig aldrig haft nogle problemer med at samarbejde med politikerne. Det har været flinke og rare og forstående mennesker jo. Fordi selvfølgelig har der været problemer med at opbygge sådan et skolevæsen, og der har været forskellige meninger om, hvordan det skulle gøres. Men det synes jeg faktisk altid er gået rimelig godt. Der har ikke været sådan de store sager. Men der er også sket en udvikling inden for lokalpolitiske arbejde. Nå, jamen, der er jo sket en kæmpe udvikling. Fordi dengang jeg startede her, der var det jo en statsskole. Og der sad der jo altså en ledende skoleinspektør, som bestemte det hele. Og så må de andre jo bare høre på, hvad han sagde. Ja. Nu er det jo omvendt. Jo. Nu er det jo lokalpolitikerne, der bestemmer det hele. Og det har man jo så bare ret sig efter. Jo. Og det er udmærket. Det er en sund udvikling. Fordi det andet,
med, at alle ordre kom ovenfra, så skulle man bare gøre sådan. Det kunne i længden jo ikke føre til noget godt, jo. Det kunne det ikke. Så det er da godt, det bliver lavet om. Og altså det kommunale selvstyre, efter min mening, nu kan det også være lige meget med min mening, men efter min mening fungerer det jo lige så godt som alle mulige andre steder. Der er ikke noget med, at Grønland er bagefter, eller Sisimiut er bagefter. Det mener jeg ikke. Det er udmærket. Og det har vi også inden for hele skole- og kulturområdet. Jeg mener også, at vi har forstået og indrettet os på. Jo. Det håber jeg da. Udviklingen fra den gang, du kom i 63 her til nu, inden for fiskeri har også udviklet sig. Har du også sådan kigget på, eller har vi en god tilskuer for den udvikling? Det er en by, hvor der sker noget. Ja, altså god tilskuer, ja. Det har jeg været jo. Da vi kom, der var det jo... Der var de små trækutter, der var de jo nye. De fleste af dem, de kom jo lige efter, vi var flyttet her til byen. Hvor sådan 2-3 mands besætninger. Ja, så i årene der i 60'erne og 70'erne, der fiskede de jo torsk. Og vi andre, vi fisker også torsk fra vores jolle. Vi kunne jo fylde jollen op på et par timer, ikke? Så det er virkelig ændret sig. Nu er det jo store rejetrålere, som man kun lige ser, når de er inde i havnen i et par timer, ellers så ser man dem ikke jo. Så det er helt forandret. Det er det. Det er noget helt andet. Og jeg ved ikke, om det er bedre. Det ved de folk, der arbejder med det. Ja. Men de tjener der i hvert fald flere penge nu, dem der er med i det. Men også på den tid, som du var her, blev der også nedlagt nogle bygder omkring Sisimiut. Hvad har det betydet inden for skolevæsenet? Ja, det var jo næsten færdigt, da jeg kom. Umanasuk var blevet nedlagt år før jeg kom. Og jeg var med derude og tømte skolen og hente møblerne og sådan noget. Men altså Kodak er jo blevet nedlagt i min tid. Jeg kan da huske, at jeg handlede i butikken derude jo. Det er da et par dage siden. Men der bor altså mennesker, og der var en 8-9 skolebørn, som vi måtte hente ind til byen på forskellige vis for at få dem undervist. Der vi ikke kunne skaffe en lærer til at have Kodak længere. Her lever man stadig af jagt og fiskeri. Jamen, set fra skolens synspunkt er det jo gået godt nok, men hvad de mennesker, de har sagt, og hvad de har ment, det ved jeg ikke så meget om. Men vi var der i stand til at tage os af skoleeleverne, og jeg er da indtryk af, at de er klar sig fint nok. På lige fod med alle andre. Og det er så mange år siden. Så. Jamen ikke kun de bygder, som ligger nær ved Sisimiut, er blevet nedlagt i den tid, men også Rutlisæt blev også nedlagt i den tid, og der kom jo en hel masse elever og folk her til Sisimiut. Har det betydet noget for skolevæsenet dengang? Det har betydet meget. Vi fik en overgang en masse elever fra Gangatsiaks bygder, hvor forældrene de flyttede hertil, mere eller mindre organiseret. Og der kom altså en masse elever. Og nogle af dem, de var langt bag efter, hvad byeleverne var. Så det betød en hel del jo. Pludselig var der mange flere elever, end vi har regnet med, og mange af dem skulle have en særlig form for undervisning. Men stort set fik vi dem indpasset alle sammen uden de store problemer. Og så kom der så en masse fra Rutlisæt. Men jeg tør næsten ikke sige det her. Men de var i hvert fald lige så dygtige som eleverne herfra, hvis ikke de var bedre. Jo. Så det var ikke noget problem for skolen, men det kan være, det var et problem for eleverne, at de sådan pludselig skulle flytte et andet sted hen. Der var der nogen af dem, som længtes hjem, det ved jeg da. Men det er jo også så længe siden, så nu er de jo for længst voksne mennesker, der er glædet ind i samfundet her jo, og har klaret sig godt, de fleste af dem. Så jo, der var en overgang, hvor der var frygtelig meget tilflytninger, som gjorde, at vi virkelig døjede med at følge med lokaler og lærere og sådan noget.
I dag er det lidt anderledes. Børnetallet stiger en lille smule for tiden, men det ser ud til, at i de næste 5 år, der vil det falde igen. Fødselsårgangen er faktisk temmelig meget mindre, end de har været. De er nede på en 70-80 stykker, hvor de i mange år har ligget over 100, og i 70'erne var oppe på næsten 200. Så der foregår sådan set en temmelig stille og rolig udvikling i øjeblikket. Men vi lider jo stadigvæk af lærermangel, og jeg er spændt på, om ikke det bliver mindst lige slemt til næste år, som det er i år. Vil det sige, at du regner det på den måde, at udviklingen vil ikke være så stor kolossalt stigende på de næste 10 år i forhold til de sidste 30 år? Altså, hvis vi snakker om antallet, ja. Så nej, der vil ikke være nogen særlig stor udvikling. De næste 5 år i hvert fald vil børnetallet i skolen formodentlig falde en lille smule. Vi får nok i år, altså næste år, altså 2001, der når vi nok det største, som skolen har været, og så går det en lille smule ned af de kommende år. Også med klasseantal. Sådan ser det ud i øjeblikket. Hvis ikke der pludselig sker en eller anden voldsom tilflytning igen, så vil børnetallet falde stille og roligt, og det vil jo give gode muligheder for at udvikle skolens indhold. Bjørn Bislev, vi kan jo ellers hyggeligt og snakke om den tid, som du var her, men nu har vi jo så meget tid længere, men her til slut, der skete jo de mest betydningsfulde udvikling i politisk område her i Grønland. Mens du var her i 1979, kom der hjemmestyreordning. Ja. Og hvad synes du? Jamen altså, det var jo helt både naturligt og nødvendigt jo. Skolen kom først ind under hjemmestyret den 1. januar 1980, og det var jo lidt anderledes, end man nu pludselig skulle have et udvalg, som skulle være med til at bestemme noget, og som hurtigt bestemte mere og mere og mere. Men nej, altså det var helt rigtigt, og jeg synes også, at hjemmestyret har klaret det mindst lige så godt som før i tiden. Der bliver i hvert fald, selvom alle klager over, at der er for lidt økonomiske midler, så er der i hvert fald flere nu, end det var før hjemmestyret. Det er der ingen tvivl om. Så jeg synes, det er gået godt. Synes du, at det har været den rigtige vej? Ja, selvfølgelig. Det er helt klart. Det synes jeg. Helt klart. Og udviklingen fortsætter jo heldigvis sådan så, at kommunerne, altså kommunalpolitikerne, får større og større indflydelse, også på skolevæsenet, end de har haft tidligere. Og det fortsætter heldigvis sådan så, at det er lokalsamfundet, der selv bestemmer, hvad for en skole de vil have. Og det er jo ikke så længe siden, det blev fastslået ved, at man indførte skolebestyrelser, som ikke er kommet sådan helt op på toppen endnu, men som fungerer bedre, end man i første omgang kunne have regnet med. Så det på den måde er udviklingen helt rigtig. Jeg er kun bekymret om én ting, og det er altså lærermanglen. Det kan slå alting i stykker. Hvis ikke man får styr på det, så bliver skolen altså ikke bedre, end den er. Du mener, at der skulle uddannes flere skolelærer? Ja, der skal uddannes flere dobbeltsprogede, eller i hvert fald grønlandsprogede, men helst også dobbeltsprogede lærer. Mange flere end der i øjeblikket, og de skal uddannes meget mere, end de bliver i øjeblikket. Vil det sige, at du mener, at der bliver for lidt uddannet lærer, for lidt kvalificeret? Ja, det må vi sige. Der er for lidt kvalificerede lærere i skolen.
Det er ikke fordi, jeg kritiserer de mennesker, vi har, for de udfører et godt stykke arbejde alle sammen. Men hvis ikke man har en pædagogisk uddannelse, så er man ikke kvalificeret. Og hvis ikke man kan landets sprog, så er man heller ikke 100% kvalificeret. Det rammer også mig selv, men nu rejser jeg. Ja, det er den sidste tid, du arbejder her. Ja, det er den sidste dag. Hvordan føles du efter så mange år? Jamen, jeg har jo hele tiden vidst, at dagen skulle komme. Det er lidt underligt, men det kommer jo altså ikke bag på mig. Jeg har jo kendt min dåbsattest, siden jeg blev født, jo, så det skulle jo komme. Men det er lidt mærkeligt, men det er sådan rigtig ked af det, at jeg skal pensioneres. Det er jeg sådan set ikke. Jeg har arbejdet så meget i så mange år. Nu må det jo være min tur til at få fri, jo. Så det er sådan set godt nok. Hvad skal du så til at lave? Ja, det er jo ikke så godt. Det er jo lidt af et problem jo, fordi nu har vi jo boet her i 36,5 år, helt nøjagtigt. Og som pensionsreglerne er, og som boligsituationen er, så er vi nødt til at flytte. Og det er både ondt og godt. Men sådan for at det skal gøres rigtig godt, så flytter vi til Portugal til efteråret. Det må være en helt anden omvæltning. Ja, nu er jeg frosset i 36 år, nu er jeg ned i varmen. Ja. Altså, vi skal ikke bo der altid, men altså, vi regner i hvert fald med at bo der hele næste vinter. Cirka et halvt år. Det er planen. Og så bliver vi jo nok nødt til at finde et eller andet i Danmark bagefter. Og det er jeg ikke så glad for, fordi vi kender jo ingen mennesker i Danmark mere, og når vi ser vejrudsigten, så regner det hver dag. Jo. Det bryder jeg mig ikke meget om. Men sådan bliver det jo nok. Her til slut. Vil det sige, at du på en anden måde er ked af, at du skal forlade faktisk den hjemmeby? Ja, på en måde, absolut. Det er jeg. Men på den anden side set, så har jeg heller ikke så meget lyst til at være pensionist her i byen. Jo. Så der sker ikke så meget for pensionister. Det er måske vores forvaltningsskyld. Men der er ikke så meget for pensionister her i byen. Og hvis ikke man har et godt helbred, så er det altså også et barsk sted at være. Så på den måde er jeg ikke ked af det. Men hvis man var rask og frisk i 15 år endnu, så ville jeg gerne blive her. Jamen, held og lykke til din fremover i din pensionsalder. Og god rejse. Ja, tak. Vi ønsker jo Bent Bislev og hans familie en god rejse og god fremtid, og håber, at de vil også have mulighed for at komme tilbage en gang i deres tid her til Sisimiut og lige hilse på os. Og vi siger også tak for hans store indsats her i Sisimiut fra Sisimiut TV. Og endvidere kan jeg lige sige, at den største begivenhed, som finder sted her i Grønland, altså den eneste internationale aktivitet, som sker her i Sisimiut, er Arctic Sugar Race. Og efter hans største støtte, skoledirektøren Bent Bislevs støtte, er blevet til realitet, og som skal også afholdes her i den næste måned. Og takket være Bent Bislev og hans mange år virke her i Sisimiut. Dahil nakatungatutukati sinarput Bent Bislev tama skoledirektøret at forandrer ilatiut at nortunoppaamik suniutsqataafiisimawa naak ulluinarni malunangikkaluartu nunarsuarmi nuarsortin peqataafineqarsinnaarni natsinni ingerlanneqartartu kisiartatuat Arctic Sugar Race maanisimuni ingerlanneqartartu skoledirektøret direktørinermini aamma tapersorsuarilluarsmambu Sisimiut tivianingaannik Bent Bislev ilaqutaallu ingerlalluarnissaanik maaniusleqataasimanаарnik quttavigaavut.
Og vi skulle til at afslutte vores udsendelse i dag, tirsdag den 29. februar år 2000. Vi kommer stærkt tilbage igen i morgen kl. 18.00, men vores udsendelse kommer til at blive udsendt i morgen formiddag kl. 9.30. Uslumikku sualkaatinarput amasinilisaarput aqaulu unnukutarfanernet kigumutut tuseqissaut unalialkaatarput ullaatungaana unaaqutaqulleqqa allakaatiqqeneqarumarpoq. Uslumikku truanartamasilunnissuorluassamarniaasi og tak for i dag og fortsat god aften.